Hej, mit navn er Martin Schulz, og nu vil jeg lige hurtigt vise dig, hvordan du downloader og installerer. Jeg vil ikke vise dig, hvordan du downloader det, men jeg vil vise dig, hvordan du installerer texture packs til Minecraft. Først og fremmest kan du lige have downloadet en texture pack, selvfølgelig. Og så går du ind i Minecraft og ind i Mods and Texture Packs. Så klikker du på Open Texture Pack Folder. Og så har du det her. Så skal du have din texture pack zip-fil herinde. Hvis nu der er sådan, at din fil er en ikke er en zip, så skal du have WinRAR, og så skal du højreklikke på den, og så klikke på den extract, bla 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 bla, hvad det nu hedder. Så bliver den til sådan en map her. Så skal du så går du herind, så markerer du alt og højreklikker, så to achieve ting, og så klikker på zip, og så ok, og så har du fået lavet nogen om til en, så har du lavet de her ting om til en zip map, og så den, så skulle den gerne se sådan der ud, og så trækker du den her ind, sådan at det er inde i .minecraft skorstræk texture packs, så der du behøver slet ikke den der map der, og så går du herind igen, så vælger du din texture pack, klikker done, og så har du den. Så det er jo det. Det er jo ikke så svært. Ja, tak fordi du så tutorialen, og jeg håber du kunne lide den. Og at du subscriber, hvis du synes godt om det jeg laver. Og sådan. Nu kan jeg ikke få vejret. Ja, tak for det.